Halløj, halløj derude. Velkommen tilbage til kanalen. Godt nytår. Skål i en kæmpe stor kop kaffe, for det er, hvad vi trænger til. Og jeg siger igen til jer, der donerer kaffe. Tusind tak. Det er jeres kaffe, jeg sidder her og leger, jeg drikker. Så i dag, jeg havde det sådan lidt, okay, så hvad skal vi tale om i dag? Jeg skal lige rette op her. Så fordi der er så mange ting, jeg gerne vil ligesom tale om her i det nye år og nye følgere, og jeg ved ikke hvad. Så jeg ved nærmest ikke, hvor jeg skal ende og begynde. Men jeg er som så vanligt bagud med alt, fordi jeg har mine almindelige skriverier, jeg har mit side hustle, KDP, halløj, som der skal være mere end side hustle i det her år, har jeg besluttet. Og så har jeg Jeanette på budget, hejset, der både er YouTube, Instagram-opslag, Facebook-opslag, og lave forskellige sheets til jer, lave kuverter til jer, jeg ved ikke hvad. Jeg bruger simpelthen for meget tid på det, i forhold til, hvad jeg tjener. Men så ja, alle donationer, alle jer, der donerer kaffe, eller bliver patrons, eller bliver medlemmer her på kanalen, tusind tak, fordi det hjælper mig også til altså blæk og printerpapir, og jeg ved ikke hvad, alle de ting, jeg ligesom bruger penge på, når, for at lave det her. Så tak. Jeg har besluttet, at fordi at vi allerede er på den 3. januar, så er vi nødt til i dag at tale om forbrugsfri januar. Så altså, og I kan allerede se her, jeg har tre forbrugsfri dage så far. Sidste år, der havde jeg sådan mere eller mindre et helt år med købestop. So, ikke? Altså, det er det der med, at man køber kun, hvad man har brug for. Fordi det er det der, som mange spørger om, hvad går det egentlig ud på? Altså det der, hvad må jeg købe, og hvad må jeg ikke købe? Altså, du må jo naturligvis købe de ting, du har brug for. Men du skal spørge dig selv, har jeg virkelig brug for det her? Så for eksempel sidste år, jeg har en video om det et sted, I kan kigge tilbage i min video, og hvis I vil se den, der brugte jeg ikke penge på biograf, altså alt oplevelseshalløj, hvilket jo også er nemt, i og med jeg både er eremitæster plus apokalypsen har hente, ikke? Så det var jo ikke noget problem. Så ingen restauranter. Jeg brugte heller ikke penge på takeaway overhovedet. Jeg brugte ikke penge på to-go-kaffe. Jeg brugte ikke penge på afskårne blomster. Jeg brugte næsten heller ikke nogen penge på almindelige planter, hvilket er en fejl, fordi altså, det skal jeg have i mit liv, så det kommer ikke til at ske i år. Nå, det taler vi om senere. Jeg drikker ikke rigtig alkohol, så jeg brugte heller ikke penge på alkohol. Altså, det behøver jeg ikke at lave som en regel, fordi det sker bare. Men det er et forslag til, hvor I hvert fald kan skære ned, fordi alkohol er godt nok dyrt. Og jeg ryger jo heller ikke, så det er heller ikke et problem. Men altså, som sagt, alle sådan nogle ting, det er jo noget, I derude kan overveje at stoppe med. Både for jeres pengepunkts skyld og for jeres helbreds skyld. Og nej, jeg skal ikke komme her og lege sundheds helse, Connie. Men det er i hvert fald noget, der koster penge, hvis man gerne vil spare. Så i år, der har jeg en lidt anden fremgang. Fordi at jeg vil godt kunne en gang imellem, altså købe mig en kop kaffe et sted og tage med mig, når jeg er ude og gå tur eller et eller andet. Altså jeg ved godt, at jeg kan lave min egen kop bedre og bla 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 bla. Det er lige meget. Det er hyggeligt en gang imellem lige at kunne gå ind og købe en kop kaffe og en croissant eller et eller andet i 7-Eleven. Så jeg vil ikke udelukke, at jeg gør det et helt år igen. En anden ting er, ja, det der med en gang imellem køb en buket blomster, whatever. Altså, jeg har det bare sådan, at jeg vil ikke have et helt år lige nu, hvor at jeg har en bestemt ting, jeg ikke må købe. Altså, sådan noget med restaurant og biograf og sådan noget, det er stadigvæk ikke et problem. Det kommer jeg stadigvæk ikke til at gøre, fordi igen, det er ikke et problem for mig at lade være med, så hvorfor skulle jeg ændre på det? Men alle de der ting, der har været lidt svære som to-go-kaffe, det vil jeg gerne give mig selv lov til en gang imellem at købe i år. Men ikke i mine forbrugsfri måneder. Så min plan er at tage måske hver anden måned, eller et eller andet, og lave forbrugsfri. Det var egentlig også planen sidste år fra start, men det endte så med at være hver måned, fordi why not? Der findes ikke en bedre måde at
få høvlet gæld af på, end at spare. Altså, det er lettere at spare 100 kroner, end at tjene 100 kroner. Så det er sådan lidt, hvad du kan spare, hvad du kan sige, har jeg virkelig brug for det her? Nej, det har du muligvis ikke. Så lad de penge gå til din gæld, eller din opsparing, eller hvad det end er, du arbejder imod her på din økonomiske rejse. Jeg går ud fra, at du er på sådan en, når du sidder og ser med her. Ellers er det selvfølgelig bare for mit kønne ansigts skyld, og så ja, skål og tillykke med det. Ked af, at du ikke har nogen tilværelse. Ej. Forbrugsfri, købestop. Altså, der er ikke noget bedre, end at gøre den slags challenges, fordi du udfordrer dig selv, og du har en lejlighed til at sidde og male lidt og hygge dig med det her, fordi det skal være hyggeligt det her. Altså selvfølgelig, hvis du ikke synes det her, det er hyggeligt, så lad være med at male det, men stadigvæk track det, track alt. Så jeg har altså en forbrugsfri januar, der går ud på, at jeg kun køber mad og husholdningsartikler, kattemad, whatever. Jeg bruger ikke penge på makeup, tøj. Jeg ved godt, at jeg altid bruger pyntepuder som eksempel. Jeg ved egentlig ikke hvorfor, fordi jeg har ikke nogen pyntepuder som sådan. Men hvad I nu end har hang til at falde i med, altså lad være med at købe det. Og ved den lejlighed, der kan jeg så tale lidt om en challenge, jeg startede over på Insta, som jeg ikke tror, jeg har talt om her. Fordi jeg har jo min challenge-video fra sidst, hvor at jeg fortæller om de challenges, jeg kører i år. Men jeg fandt på denne her, lige efter. Fordi at vi skal kickstarte januar med at fyre penge af mod gæld. Altså vi skal ud over stepperne, og det kan vi lige så godt gøre fra start. Så jeg lavede denne her 1000 kroner på 30 dage. Debt Payoff Challenge. Det vil sige, I kan downloade det her stykke papir over på min Patreon. Der er link i beskrivelsen, og arket er gratis. Det er frivilligt at donere. Så printer I det her ud, og hver dag, der hvordan I end vil vælge jeres beløb, det bestemmer I selv, om I vil bruge sådan en randomizer-app, eller på Google, eller whatever, eller bare vælge et beløb selv. Det styrer I selv. Og så simpelthen på 30 dage, der giver de her beløb 1000 kroner, og de 1000 kroner, dem tager I så og fyrer af mod den gældspost, I koncentrerer jer om i øjeblikket. Så det passer jo meget godt med, at det I sparer her ved at køre super stramt budget i denne her måned, det kan I fyre over på det her beløb. Og på den måde, så starter vi i januar ud med at i hvert fald få fyret 1000 kroner ekstra af på vores gæld. Eller til opsparing. Så det var sådan set det. Og begge ark, som sagt, de ligger til gratis download over på min Patreon. Og ja, jeg tænker, at jeg kører hver anden måned som forbrugsfri. Og min erfaring fra sidste år, hvis jeg ikke havde kørt de her, hvis jeg ikke havde haft købestop og kørt forbrugsfri måneder, så havde jeg ikke nået altså halvdelen af det, jeg nåede sidste år med opsparing og gæld. Altså det gør en kæmpe forskel hele tiden at sige til sig selv, har jeg brug for det her, har jeg brug for det her. Og endnu et tip til det, husk nu at track jeres forbrug. Alt hvad I bruger penge på, skriv det ned på jer på en liste. Jeg kan ikke huske, om jeg har uploadet en tracker på noget som helst tidspunkt. Men ellers er det jo ikke noget problem at skrive det ind i en bog, i en notesbog eller et eller andet. Men det ser sådan her ud i min bog her, som jeg har købt fra The Budget Mom. Kan ikke anbefales, men arkene, de kan printes i hvert fald, hvis I vil betale for dem. Jeg kan altså ikke huske, om jeg har uploadet sådan en her på min Patreon, men ellers så kan I jo skrive det i en notesbog. Så track alt forbrug. Fordi det giver jeg også, altså hvis der lige pludselig står, at I har købt et grydesæt, fordi det var på Netto Spot. Det skal jo så noteres her, og så ved I godt, altså, ikke? Den var ikke god. Vupti, så kan vi ikke krydse denne her af i dag. Og så kan I så se i næste måned, eller når I så gør jeres regnskab op sidst på måneden, så ser I jo alt, hvad I har brugt penge på, og så ved I godt, hvad I har gjort galt.
Og så kan I ligesom prøve på at forsøge at gøre det bedre i næste måned. Fordi det er jo sådan, det er. Fejl sker. Vi er kun mennesker. Men vi kan i hvert fald rette op på det næste måned, hvis det er det, vi har lyst til. Fordi alt, hvad der er sparet, er tjent. Altså, det er regel nummer et. Spar, spar, spar. Lad være med at bruge alle de penge på alt muligt ligegyldigt. Altså i hvert fald så længe, at du har et mål om gældfri tilværelse, ny bolig, ny bil, whatever. Og i hvert fald lad være med at bruge penge, du ikke har. Jeg kommer for fremtiden aldrig mere til at bruge penge, jeg ikke har. Jeg skal aldrig mere låne nogen penge. Og hvis jeg ikke har penge, så kan jeg ikke købe det. Sådan er det. Altså, ja. Så nu har jeg vel snakket nok om det. Og som sagt, de her ark, de ligger over på Patreon, hvis I har lyst til at være med. Jeg laver selvfølgelig, jeg skal nok lave tilsvarende ark til de kommende måneder, så I også kan downloade til det. Og ja, hvis I er med på denne her, så er det simpelthen også bare så sjovt. Jeg har i dag tilladt mig at tage 60 kroner fra min diverse post og fyre på denne her. Og samtidig så har jeg jo så noteret ind på min tracker, at de 60 kroner, jeg har brugt for min diverse post, det er altså gået til min til denne her opsparing. Så det er sådan, man holder styr på det. Og igen, skriv endelig gerne en kommentar nedenunder, hvis der er noget, I mangler, I gerne vil se videoer om, eller noget, I ikke fatter, fordi det hjælper mig virkelig meget til at vide, hvad jeg skal lave videoer om, fordi jeg føler selv, jeg har været ind over det hele, men jeg ved også godt, at der altid sidder nogen, der er forvirret over et eller andet. Så hvis jeg skal uddybe noget, sig endelig til, og her der er det ikke noget med, måske har jeg et dumt spørgsmål, og I kan ikke lide at spørge. Det, sådan, det findes der ikke. Altså, jeg er selv virkelig dum til tal. Jeg forstår godt, at alting er så forvirrende. Så spørg endelig, så laver jeg en uddybende video, hvis det er det. Eller et uddybende opslag over på Facebook, eller på min blog for eksempel, som jeg aldrig bruger. Så nu smutter jeg. Jeg snakker simpelthen i et væk, men I kan også se, hvor meget jeg har drukket af den her kaffe. Så der er ikke noget at sige til, at jeg snakker hele tiden. Godt. Det var alt for nu. Vi ses igen næste gang. Og som sagt, jeg håber, I er kommet godt ind i det nye år og er klar til at crushe den skide gæld her i 2021. Hej.